misbehave. I don't know how many dead items I can't say hey. You're on my mind like a song that I can't escape. I don't know how many dead items I can't say hey. I need to know if you're feeling the same. Is it too late? But now it's hard to breathe.
I wish I could go back in time, at least to know that you are fine. But my world has fallen apart, I need to fix my broken heart. Don't wanna miss you anymore, just wanna hold you like before. Baby, any sign to save my life, cause I still keep falling down. I remember when we felt like we were way too young to die. Before you left, it was just you and I. You and me only, need you with me only. But now I feel way too damn lonely. I was hoping to see you when I sleep, find you in my dreams, a dream of you and me. But all I see is darkness, I can't sleep, my memories are fading. Just need more time to leave the past behind me. I need to find a way to fix myself from missing what I've lost. We felt like we were way too young to die. Before you left, it was just you and I. You and me only, need you with me only. But now I feel way too damn lonely. I was hoping to see you when I sleep, find you in my dreams, a dream of you and me. But all I see is darkness, I can't sleep, my memories are fading. So empty but at least I got my fantasy. No more, no, no.
Yeah. Sometimes we fall, sometimes we crash, sometimes we think about the past. Sometimes we sit, sometimes we rest. Sometimes we get some pain deep inside our chest, but we try to find a way, we try to find a path. We can be so great, but we can be so blessed. And it's the journey that we're on, people will come test, but we will come resistant. I know that we just can, I know that we can do it. We ain't sitting down, we've been coming for it. We gotta just take it all, I'm coming for it. Yeah, cause I've been hiding deep inside this forest, but now I'm coming now, busting it with force. I'ma take a spine. Yeah, that's the only one that's really on my mind. I'ma take a spine. That's just the only one that's really on my mind. Really on my mind, yeah. I try to be so great, yeah. I try to be alright. This life is so difficult, man. It is such a fight. I find myself just thinking back, yeah, late at night, about these battles that I fought, about these feelings that I had. Always thought that I just couldn't, but I came up with a plan. And you can do the same, but you should understand that you are so much better than you know. I'm like, damn, let me show you the way, let me show you the path, yeah. I know you can do it, you should really understand. You can do so much more than you could just rest. But there is one problem, it's a mess up in your head. Let me show you this way, let me show you this path, where you can really just be so good. You don't need to be depressed, you don't need to think every day about the past. You just need to go be that best. Go, go and just show your potential. I know that you can. I'ma take a spine. If it's the only fun that's really on my mind, thinking about the times we wasted, me wondering if it was worth it. Made me believe in us, fooled me twice, not just once. And baby, I called your bluff. Before I never put together all the signs, you're pretty clever. Oh, you're pretty clever. Because of you I realized, maybe it's not that I should find a piece of mind. Convincing. During the night we went out drinking. You never believed in love. Could've gave me your heads up. Now baby, I had enough. Before I never put together all the signs, you're pretty clever. Oh, you're pretty clever. Because of you I realized, maybe it's not that I should find a piece of mind. Because of your real life, maybe it's not that.
questions now running through my brain. Can't believe it's happened again. You said that you were never leaving, and then you've gone and done just that. And yet it's no surprise that I am standing there, all alone and in the pouring rain, rain. Paralyzed deception running deep inside, the blood that runs inside through your veins, your poison veins. Now I am leaving, not falling for you. I'm leaving. Now I know the truth. Wish I had known this for longer. Seems that I was the only one. And yet it's no surprise that I am standing there, all alone and in the pouring rain, rain. Paralyzed deception running deep inside, the blood that runs inside through your veins, your poison veins. Now I am leaving, not falling for you. I'm leaving. Now I know the truth. Adrenalin pumper, og hjertet kører, og man sveder, og man alligevel har med det pisse hyggeligt. Det var faktisk min mor, der så det på Facebook, og så sagde hun, Mikkel, du kan godt lide at spille computer. Du kan gå på en skole, hvor du kan spille computer og tage en uddannelse samtidig. Og så tænkte jeg, det gør vi. Du kommer, og du går i skole, og du har sådan set de samme fag, så er vi bare e-sport som ekstra lignende. De inddrager det meget i timerne, vores lærere, at så hvis vi skal sidde i matematik, så regner vi et eller andet, der er noget med et spil at gøre, i stedet for æbler. Man reagerer som et hold. Så når der er en, der har brug for hjælp, så er vi der altid til at støtte op. Det fedeste ved gamen, det er en sammenholdet, eller det synes jeg er fedt. Velkommen til, mine damer og herrer. Nu skal vi altså i gang med noget fantastisk CS. Ja, naturligvis i DOS 2-ligaen, hvor vi altså har fem møller, der skal egentlig mod de her. Op og kort. Hummerklo. Det er godt nok ikke nemt navn at komme til at udtale.
så mange gange, det kommer altså til at gå fuldstændig galt. Men om igen, så er vi altså i gang med pistolrunden. Det er altså fem møller, der starter på CT-siden, efter de vandt knife-runden. Men de starter altså ikke bedst muligt ud. To spillere, der altså mister livet over på bananen. Vi får ikke helt lov til at se det. Om igen, så er vi altså hummerklog. Vi har fået det klart bedste start. Og fem møller, der altså lige pludselig skal være klar. Det kommer højst sandsynligt ind på retaken. Det er lige før, de finder en spiller igennem smoken. Der er lige på de tre spillere, der bliver tagget sindssygt hårdt. Og så finder de lige på de åbningskilde også. Det koster så dyrt, at de har en, der hopper op på etterboksen. Men det er altså stadig ikke en 4-3-sæson. En ny smoke, der kommer lige på. Der er det 15 sekunder om. De kan stå og kunne lue ud på den anden side. Prøv lige at se, Vinter, der kommer med et fantastisk kill. Skal de altså ind og se, om de kan retake samlet. Ikke nogen grund til at gøre det her solo. Det koster lige på de dyrt, når Oscar, han altså bare står og hugger dem ned en efter en. 1-0 til Hummerklo. Og så er vi altså i gang med det her fantastiske BO1-opgør. Lad os bare se, om de kan fortsætte. Prøv lige se det her køb, de kommer med. Over på T-siden. Vi har altså lige pludselig en masse SMG'er. Og selvfølgelig har en masse utility med. Og vi har altså fem stykker spillere for fem møller. Der står over på bananen, og nok højst sandsynligt står klar med flasken, men det kommer altså alt for tidligt. Ej, ja. Det er altså et hurtigt spil. Prøv lige at se, hvordan de står og vinker modsat, men de får så taget dobbelt kill på det. Men det er nogle af de store våben, der altså bliver høvlet ned. De er selvfølgelig på duberne lige med det samme bagefter til at få samlet det her op. Og så bliver en ganske okay runde. Alligevel faktisk for begge mandskaber. Fem møller, der får to med i graven, selvom det her... Det måske lige gik lidt for hurtigt, men vi har altså kampen i gang. Nu har vi altså de store våben. I hvert fald den her silencer, vi har over for fem møller. Den bliver altså godt nok taget meget mere i spil efterhånden. Og så er de altså på styr på det. De her fem møller, de altså kommer til at have det svært. Sidste gang vi så Inferno, der var der altså på hold der under mainhold. Vi altså så på det her faktisk i to omgange. Og det er altså blevet bedre, i hvert fald i anden omgang, vi så dem. Og vi skal altså huske på, fem møller, vi skal altså spille igen klokken 21. Det er naturligvis også en kamp, jeg sidder og dækker herinde på kanalen. I mellemtiden, så har jeg altså lige en kamp for Brøndby. Vi skal altså koncentrere os om den her tredje runde, hvor vi altså har et lille stack omkring halvtaget. Det er altså fint set op. Fem møller, vi kommer til at stå nu her, men det kommer altså også til at være til gengæld en lang rotation over til B-side, hvis det er her, hvor det skal komme til at foregå. Så vi skal altså også passe på, at de ikke kommer til at liste mest livet for hurtigt. Nu det her. Flasken kommer op med den. To hurtige kills. Det er altså dejligt forsvar. De lige pludselig får lavet de to. Molotoffen kommer bag efter Viggo. Ej, ja, et kill. Han går nok for en Molotoffen. Han for alvor kommer i spil. Ja, så fem møller, der kommer bedst muligt ud af situationen. Før sekunder tilbage. Stadig masser af utility. Det er altså nærmest klassisk, at man gerne vil ramme over på det her B-side. Mens vi altså lige har Viggo. Og så lige laver en lille smule ravage. Kommer altså over til holdkammeraten. Nu skal de altså passe på, at de kommer til at sidde for defensiv. Smoken altså også kommer helt dybt nede bagved. Der kommer i spil. Ej, han står altså udfordrer lige på de op. Foran det vinder, der finder et dejligt kill. Men prøv lige at se, hvordan de mister ind på sidet. Og rotationen når simpelthen ikke at komme. Der skal de altså spille sekunderne bedre. Simpelthen træk langt mere ud af det. Det kan godt være, at de måske ikke finder killsene, men så skal de godt nok trække en masse sekunder ud, så rotationen altså kommer i spil noget før. I stedet for, at vi lige pludselig står over for en 2-2-station. Hummerklo, der altså lige pludselig har spillet, det er ganske fornuftigt, men vi er altså i gang med retake, hvor vi altså godt kan se fem møller. De altså har fået snakket igennem, at det er vigtigt for dem, de retaker sammen. Har ikke noget defuse kit, de skal altså tage ind af. Og prøv lige se her, hvordan vi simpelthen får spillet den her AK så fantastisk godt over ved træerboksen. Huh, her fem møller. Det er en runde, I slet ikke kan være tilfreds med det her. Det er altså ondt, når man er foran på den her måde. Og når man så lige pludselig bliver sulten, og måske lige går ud og udfordrer for meget. Selvfølgelig Vinter, der kører igennem smukken for at hjælpe sin holdkammerat. Men de skal simpelthen have mere ud af situationen over på det her B-side. Det koster altså for dyrt, at de ikke får nok ud af det. Vi er altså direkte ned på de her pistoler igen. Mens det her op og kom. Kommer klog. De her altså bare kan blive ved med at fortsætte deres spil. Som egentlig har gjort ganske fornuftigt indtil videre. Stille og roligt. De har bestemt ikke travlt. De står langt tilbage. Og hvis det her det er noget femmøller, de er altså måske får en lille smule løs om. Der er altså godt nok muligheden for, at de måske kan få lov til at komme langt frem over på CT-siden. Og måske endda fange det her T-mandskab.
på det forkerte ben. Oh, den her Nate, den kan altså komme til at gå sindssygt ondt. Det var en lille smule skade, så skal Vinter også komme på hans. Jeg ved ikke helt, hvor den skal, men de får også lavet en lille smule skade herude. Se her, hvordan de er så bare stille og rolige. Ikke noget med, at de stresser afsted. T-mandskab, de tager den godt nok med ro. Så vil jeg se ud, hvad de skal gøre bagefter. Bumpen op i midten. Altså ikke 100% besluttet sig på, hvor de gerne vil hen af. Det må altså godt se ud til, at de gerne vil ramme over på det her A-side. Og dejligt at se, at de altså også har tålmodigheden. Åh, der er altså en, der lige pludselig bliver fanget op i gangen. Oscar. Det er så fandme langt frem bumpen. Altså set i midten, så skal der komme en rotation fra det her femmøllermandskab. Ja, altså ikke helt, hvad der sker. De bliver altså ved med at stå over på B-side. Der er selvfølgelig også mulighed for, at de kan sætte spilleren på den modsatte side. Ej, dejlig skud, der kommer forventer også. Ja, så er der nogle skud her, de virkelig har behov for. Deagle, der er så lige på, de kommer at spille mere igen bagefter det her. Det går altså hen og går for langsomt for dem på T-siden, og jeg har nævnt det så mange gange, at det simpelthen ikke må gå alt for meget i stå. Det kan godt være, at de har tålmodigheden. Men det her, det er altså også lidt for meget til den gode side. 3-2-stationen, to spillere, der er tagget. Og vi har altså lige pludselig, spilleren, der kommer fra halvtaget, finder et dejligt kill. Og så kommer retaget altså bare til at køre i fællesskab. Dejlig runde, fem eller forkørt. Det er altså ikke, fordi de har købt alverdens sove på CT-siden. En lille smule utility. Og så selvfølgelig også den her deagle, og ikke nogen armor alligevel, for de er så tilskrevet. Så den her runde, ja, ligeledes en runde. Hoppercut, de er så slet ikke kan være tilfreds med. Det går for langsomt. Og det her med at stå og holde kaffepause, det har vi altså set både i det her lave CS, men selvfølgelig også højere op i divisioner, når det går for langsomt. Så bliver man altså fanget på bagbenen. Så god runde. Femmøller, de er altså for nappet. Det gør altså også lige pludselig, de har så mange penge ekstra i banken, nogle af spillerne. Så de altså fik en masse AK med fra sidste. Og vi har altså også AVP'en i spil. Så skal vi altså bare se, om de er klar. Jeg bliver ligeledes købt op. Hoppercut. Altså gerne vil se, om de måske kan sætte lidt mere tempo på nu. I hvert fald til, at de måske skal have flassen. Det er de her nades, der kommer. Der kommer flassen måske bagefter. Femmøller, de flyver lidt frem og tilbage. Der er en masse smokes, der bliver kastet. Høj, flaster, de ryger altså også i vildskab. Der bliver smukket af ned i pitten. Der kommer altså lige pludselig langt rundt om halvtaget. De står to spillere hernede. God molokok, der bliver kastet. Men de bruger så smukte på det i to omgang. De står stadig med AVP'en. Misser sit skud. Går han altså ny chance. Hvad sker der? En double kill, der kommer. En no-scope, det er fuldstændig vanvittigt at se på det her. Han får lov til det. Smoksten ligger og blokerer det hele, og så kommer der alligevel det her sindssygt double kill. Det er godt nok ikke hver dag, vi ser det. Det var godt nok fuldstændig vanvittigt at se på, han får et dobbelt kill med AVP'en. Fuldstændig flasset, står så lige i kanten af smukste. Der er ingen tvivl om, at det er altså et klip, vi kommer til at se til lige her i freestime bagefter. Fy for py for et replay. Vi altså får lov til at se bagefter. Femmøller, der altså får at sikre sig endnu en runde. Han har altså tvunget det her uppercut ned på en lille pistolrunde. Altså bare pas på, at de ikke kommer hen og bliver for skræmte, det her femmøllermandskab. Hvis de altså har snakket økonomien igennem, og har styr på, hvordan økonomien er over på det her T-mandskab. Og det er altså netop her, de skal passe på, at de kommer til at give det hele gratis væk. Vinter, der står alene herovre, står selvfølgelig bare shoulder lige til kanten. Kan altså trække sig tilbage med det samme bagefter. Fordi han får altså besøg af rigtig mange spillere, men han kan altså også blive fanget på det forkerte ben. Hvis den her ene flash, den altså kommer i spil, og den kommer altså alt for tidligt, så har de altså ikke noget bagefter. Så det bliver fuld rush fra nu af. Smoken kommer i spil også. Slukker en lille smule molotoffen. De får altså ikke lov til at køre på den. Og der kommer en forholdsvis hurtig rotation tilbage. Mens vi altså stadig har tre spillere, der står over på A-side. Ja, lige før. Man er tilbøjelig til at sige, at de skal passe på, at de ikke roterer for meget. Men han møller. Han har altså lige nu ganske fin styr på det. Tre spillere, der bliver stående. Altså bare herinde, hvor de altså lige pludselig bakker til fat. En efter en fuldstændig lukket ned. Og en dejlig runde, de igen får kørt det her femmøllermandskab. Dejlig spray der med AK'en også. Naturligvis sætte det hele med. Fuldstændig vanvittige AVP-skud, der er så blevet sendt afsted. Han er selvfølgelig også en lille smule heldig, men man tager altså det heldige skud med. Ja. Det første kill hernede. Altså,
de her granater, vi fik en hel side af efterbogen. Der kommer et hurtigt trade kill, det er vigtigt, at de altså får taget det over på T-siden. De her granater over på bananen, der er ingen tvivl om, at de kan altså godt blive justeret en lille smule. Han må ikke få lov til at stå inde i Kina på den her måde. Kina, det er selvfølgelig indhakket ned på bananen, hvor han altså fik lov til at stå bagved. Sådan en position, man helst gerne vil have molotov, når han ligger og skal brænde over. Vi vælger altså at spille 4-4 situationen, men nærmest to på hver sit side. Vi har selvfølgelig Vinter, der står i Speedway, og står klar til at hjælpe hurtigt faktisk på begge sider. Og bomben altså bliver smidt i midten, så vi er altså bare ude og se, om de kan forsøge noget mere. Det her oppe kort, hvor de altså kan finde nogle flere kills, så de selvfølgelig kan gøre det nemmere for dem selv, og de skal altså forbi AWP'en. Igen kommer de altså til at stå lidt på bagben, femmøller. De har ikke rigtig informationen, og så bliver de altså nødt til at selv at bare kaste utilityen. Vent der. Burde måske komme lidt mere over i Speedway, for du skal altså hjælpe din holdkammerat, men det kunne altså godt se ud til, at de altså kører. Retake på den i stedet for, lige før han får en på bøtten, får han faktisk også misset skud bagefter. Så kan de altså komme ind og få taget sejtet. Så må du bare holde over. Gratis skal han få taget bagefter. Bomben bliver plantet. Ja, femmøller, der skal se, om de kan få retake det her sammen. Hopper kort, der skal ud og se, om de kan forsøge. De skal finde et kill. Og jeg sandsynlig også to. Fordi ellers så bliver de altså fuldstændig fjernet fra hinanden. God smuk, der bliver kastet ud på bananen. Der sidder egentlig ude i kanten på den anden side. Så kan jeg altså køre det her samtidig. Og de får altså gjort det helt rigtigt. De finder altså den første spiller. De skal ud og forsøge, hvor Nathan ødelægger ham. Og prøv lige at se her. To fantastiske kill, der kommer bagefter. Fem møller med endnu en runde. Og lige pludselig en masse runder, de har så fået taget i streg. Det hedder Vincentes. Boychild. Vincentes. Bare se, om de kan blive ved med at holde tempoet. Forsrunder, vi har fra op og kort nu på T-siden. Har altså ikke fået lige så meget fat, som de har haft tidligere. Og femmøller, der har til gengæld også begyndt at skyde noget hårdere fra sig. Ja, nu kommer det altså til at gå stærkt igen. AWP'en er måske kommet i spil. Han bliver smukket af. Kører altså på den anden side. Over hjælper sine holdkammerater. Mister altså ind i svingen. De her teknier, de er simpelthen forfærdelige nogle gange at spille over for. Det går så stærkt, når de kommer at spille. Hopper kort. De skal bare lige huske at have bomben med. Den ligger stadig hernede. I løber væk fra sejlet, uden at I nærmest har styr på bomben. Først nu, den bliver plantet. En 3-3-station, vi står overfor. Se nu de her AK'en lige den her hovedsvinkel. Så nærmest får vel sagt til ham over den her lille pit herovre. Så vi altså har Tok, der altså får lov til at komme på den anden side. Molotoffen får altså ikke lov til. Han skal spille den her position. Får altså et fantastisk kill. Helt skuddende. Til gengæld så er det altså Vinter, der kommer til undsætning bagefter. Så er det ellers bare en stik på bomben første gang. Det er lige præcis, hvad der sker. Fem møller. Hvis der altså går nok to spillere på det, er lige ved at koste dyrt. Men de her teknier, de er simpelthen nogle gange forfærdelige at spille over for. Fordi de altså bare kan komme tonsen afsted. Se om de altså kan få gang i deres spil igen, det her uppercut. Så altså fik en rigtig god start. De har så lige pludselig fået en god start. Jeg ved ikke lige helt hvorfor de mister en spiller i svingen, om han kommer til at stå i sin egen molotov, eller hvor dalen lige helt præcis døde hen. Han døde altså over på bananen i sin egen molotov, så det ud til. Så prøv lige se her, en god flash, der altså kommer op. Der er de kille. Fem møller, der har så lige pludselig fået lavet et fantastisk forsvar herovre. Der er altså et par gode flashes til hinanden. Ja, de har så godt tillade sig at stå lidt længere tilbage. Jeg så se det her med, at de kan få droppet de her holdkammerater, eller undskyld, selvfølgelig Nathan til hinanden. Gør altså lige pludselig noget helt andet for det her spil. Så stadig ikke hovedet søger. Åh, han er altså bare en ny plads. Det kommer godt nok for sent. Men så er det altså virkelig sjovt at se Counter-Strike i dag, hvordan de her utility, de altså kan blive kastet til hinanden.
Det er ikke at have to spillere, der kan stå på B-side, hvis han altså bare får kastet en masse utility i ansigtet. Hoppercut, der altså får tradet en lille bit smule. Men de skal altså langt tilbage og hente bomben, der ligger helt nede ved scooteren. Det er der ingen tvivl om. Alfa Mikkel, de var vanvittige dengang. Højtager, det var de gode gamle tider, dengang vi selvfølgelig var nede i den ellers, som de her femmeldermandskaber, det er lige nu. Ingen tvivl om, at e-sporten bare generelt er så vokset ekstremt meget i forhold til dengang, vi er så spillet. Det tror jeg altså også, vi har Klint, der nok højst sandsynlig sidder og kigger med. Han har altså også skrive under på. Men 3-2-station. Bomben der altså bliver plantet. Åh, kører nu det her retake sammen. Vi har altså en, der er low. Det får de altså ikke helt gjort godt nok. Vinter der altså kommer lidt for langt ind i forhold til holdkammeraterne. God net, der kommer på sidet, men ikke helt godt nok. Kan vi altså se Viggo, der er igen ude og se, om han kan forsøge at få ødelagt planen for det her 5-møller-mandskab. Det ser altså fantastisk ud. Nej, I har 5-møller. En 3-2-station, I får slet ikke kørt det her godt nok. Og det ender altså med, at de ikke får kørt retaket sammen. Og så bliver I altså skudt en efter en. En forfærdelig runde. Til gengæld kan vi altså se, at bankbogen den er køn at se på over for 5-møller. Så de kan altså snilt få købt op. Kan du tro, Klint, der står lige nu 5-4. Til 5-møller. De starter altså på C til siden. Ja, så vi er ganske okay takter. En lille smule fejl lidt hister her. Jamen igen, så er det altså dejligt at se. De altså får flasset hinanden. Det er altså netop det her samarbejde, at vi altså gerne vil se fra faktisk begge mandskaber. Og se, om de altså får styr på det, fordi jo nemmere man kan gøre det for hinanden, jo nemmere kills kan man lige pludselig få. Og får man de her nemme kills, så er det altså mange gange altså også ens betydet med, at man måske kan finde runderne. Hoppercut, der er så godt klar til, at de skal foretage bananen. Molotov, der ligger blokeret af. Oh, pladsen skal altså måske komme i spil bagefter. Han sidder ude bag sandbags. Pladsen kommer i spil. De står og hovedvinker. Nej, nej, nej. Vinter. Der skal du altså ham langt med ud af den her position. Du skal være glad for, at der lige pludselig kommer en gratis smuk. De selv smider i Molotov'en. Nej, de får slet ikke kørt det her angreb godt nok. Hoppercut, det koster dyrt for jer. I står og fumler. I ruder ind i smokesene. Top, der altså lige pludselig står og finder den ene efter den anden. Bunken, der bliver nedlagt ude i badekarret. Igen, det er altså lige pludselig. De er altså ødelægger deres egen angreb, og de her smokes, de bliver kastet direkte i hovedet på dem selv. Vi har set, der lige pludselig sniger sammen i hjørnet for dem. Hoppercut, der altså ikke får noget som helst ud af situationen herover. Den her smoke, der bliver kastet i Molotov, hvor de simpelthen ikke kommer hurtigt nok afsted bagefter. Det koster simpelthen for dyrt for dem. 5-møller med endnu en runde. Og igen, de har altså lige pludselig rigtig mange penge i banken også. Hoppercut, det er noget, I simpelthen bliver nødt til at sætte en bremser for. Og I har selvfølgelig pengene. Det begynder altså at se en lille smule skidt ud for jer. Men de har altså haft rig mulighed for det. Vi har altså netop Viggo, der har været ganske imponerende til at komme op og finde en masse åbninger. Tog, der altså også ligger med 11 kills lige nu. Det er altså den her gode start, som Hoppercut de fik. Men altså de første tre runder. Og det er altså lige ved at gå en lille smule i stå. Kan vi altså se Vinter lige nu. HS% på 38, men her der er på 117. 8 kills total på de første 10 runder. Vi skal altså i gang med den 8. runde. Eller undskyld, den 11. runde. Der er ingen tvivl om, at de har så noget mere i ærmet. Og det er altså også nu, vi skal se om det her uppercut, de altså kan få lukket ned for det. Vi skal altså smide en kæppe i hjul af det her 5-møller mandskab, der er altså godt nok begynder at få mere og mere fat. Har altså penge nok til næste runde, hvis de altså går hen og tabe den her. Derfor er det altså virkelig vigtigt. Hoppercut, de altså virkelig stempler sig ind nu. De har altså nogle gange en lille smule travlt, men de vil altså gerne køre et hurtigt angreb op omkring midten. Smokes, når det bliver kastet. Det kommer altså til at gå stærkt over omkring langt. Der har vi altså lige nu en enkelt spiller, der står og gemmer sig bag ved smoken. Han får slet ikke noget ud af den her position. Smokes ligger og blokerer det hele. 5-møller. Igen, det her, det kan I altså ikke helt være bekendt. Smuksen, der altså kommer at spille, har vi altså lige på stien op i gangen. Der går ind og prefire positionen. Godt kill, han får taget. Men det er altså stadig ikke op og kort. Der er stadig ikke i gang med deres angreb. To år for langt. Vinter, der altså bliver taget med fingrene helt ned i kagedåsen. Vi skal altså netop håbe på ham, vi har op i gangen. Han lige pludselig kølæg. Men Fjong, der altså lige pludselig finder en med AVP'en. Han er en lille smule gratis. Tog, der altså også kommer til undsætning i buen.
lige præcis og gemmer sig. Vi har altså to spillere tilbage på det her uppercut. Og igen, de står og søger helt fantastisk. Fjong, der står ude helt ude i det hele. De er så straffet tilbage, står vi altså med en 2-2-station. Ej, her, Tok, den her motor, den skal simpelthen ligge i halvtaget. End i dag, og det gør den altså ikke. Den sidste står nede i pitten. Bumpen er plantet til ham. Nu får sådan direkte kontakt af fem møller med endnu en runde på CT-siden. Og hoppercut, der er så ikke helt for styr på det. Jeg kan godt lide det her, de får lavet over på T-siden. De ved, de er bagud, man spiller. De skal få gjort noget. Det er også et kill. Men så taber de altså også bare duellerne bagefter. Og det her, det er altså 3. division. Vi altså ser lige nu. Det er altså også fem møller, vi kommer til at se senere hen i aften. Og de altså skal have endnu et opgør kl. 21. Og det er naturligvis en kamp, jeg altså også kommer til at dække her på kanalen. Så lige nu, der ser det altså ganske fornuftigt ud. Han har fået sikret sig 7 runder. Det tror jeg mange hold i dag, de vil sige. Hvis de kan få 7 runder nærmest til at starte med på CT-siden, så tror jeg, at de tager det nærmest. Any day. Hoppercut, der er så ligeledes har igen fået plantet bomben. Har selvfølgelig tabt en masse runder i streg. Det gør altså netop, de kommer med de her AK igen. Så bliver straffet en lille smule på, at de får kastet de her smokes ned i molotov, og så ikke rigtig kommer afsted på deres angreb. De har fået kørt en masse execute igennem. Men de fejler altså lige en lille smule måske på det sidste. Igen kommer der så en masse smoke. En god plads, der kommer op. Oscar, der lige pludselig kommer ud og holder i bund i vildskab. Finder altså lige på de double kill hop. Og så er det altså fem møller, der fuldstændig bliver fjernet på halvtaget. Det var altså en dejlig plads, der også kom op. Og så hurtigt kan det gå. Fem møller, der lige har haft en masse gode runder. Til vi altså står tilbage med, at de lige skal bare kan stå og gemme sig. De har ikke rigtig noget information. Flasken er kommet i spil, og så står de simpelthen alle sammen og vinker omkring halvtaget. Og når det simpelthen sker, og der er ikke nogen, der er klar til at få hjulpet dem derude, jamen så går det altså stærkt, og bomben bliver plantet lige med det samme bagefter. De gider ikke engang clear ned i pitten, da de altså allerede har skudt de her spillere. Ja, en lille smule skam. Ja, det her klassisk, men normalt kender det. Når det er så, at man kører 3 spillere omkring halvtaget, så vil man altså måske gerne have lidt mere kontrol omkring bananen, så man måske kan trække en spiller lidt ekstra over mod A-side. Fordi det her med at komme til at stå på bagben, det koster altså dyrt på CT-siden. Og hvorfor vil man gerne have den her aggressivitet nede på bananen? Jamen det er netop for at komme til at stå en lille smule bedre til rotationen til de begge sides. Så altså, hvis nu de havde fået taget over på bananen, og de havde en ekstra spiller klar til at hjælpe over mod A-side, så kunne han altså stå og hjælpe dem for buen. Det er selvfølgelig også nemmere sagt end gjort. Der er altså ikke rigtig noget kontrol, når de altså kører det her setup. Nå, så har jeg ikke noget information. Skulle det have været foregået over på B, så er der altså 3 spillere, der står og snoksover over på halvtaget. Fordi de simpelthen ikke har information at arbejde med heller. Og derfor vil man altså gerne være en lille smule mere på forkant. Dejlig runde. Op og kort, de er altså også fortaget. God flash, gode smokes, der bliver kastet. Dejligt execute. Den er der altså fuldstændig. Vi er fjernet. Og nu er vi altså ude i den her klassisk stigeball en gang til. Jeg vil altså se, hvordan de står herude i midten. Der bliver kastet en lille smule granater, men det har altså godt nok en masse utility, der flyver ud af lommerne på det her femmøllermandskab. Og det er så fordi, de ikke rigtig har noget information, så kommer popflassen ud til bananen. Skal han ud og se, om man kan få klæder, men der står 2 spillere, de slet ikke har flasset herude. Tok, han skal altså have en bedre flas af sin holdkammerat. Nu skal de altså se, om de kan få taget noget kontrol på midten. Ja, dejlig kill, der bliver taget herude. Det er netop dem, som man gerne vil få gjort nærmest med det samme, man mister en spiller. Så vil man altså gerne få taget noget kontrol, i hvert fald få udlignet. Men det er altså over på B-side, det kommer til at foregå, og de kommer til at stå så langt tilbage. Og så har vi altså Vinter. Man vil godt nok spille dernede fra CT-spawn, står altså bare klar shoulder peaker med netop molotoffen. Men rotationen, den er så langt, fordi de står så defensivt over på A-side, egentlig oppe i graveyard, en i buen, og en, der står og holder langt lige nu. Lige nu over på B-side, det hele kommer til at foregå. Molotoffen, der kommer og forventer. Der er jo altså lige pludselig en masse skade. De kan ikke rigtig få lov til at komme ind. Han trækker altså en masse sekunder ud af angrebet, men de får altså lov til at komme ind på den anden side. Stadig 2 spillere, der står snoksover over på A-side. Hvad delen sker der dog? Vinter, der bliver boost op. Finder lige på de fantastiske dobbeltkildskaber, så måske ser, om man kan finde den sidste, der står op på sidet. Fordi vi har naturligvis en ude på bananen også. Molotov, der bliver kastet. Vi finder altså lige på det dejlige kill. En ud på bananen. Sidste spiller tilbage. Vinter napper selvfølgelig også ham. Og så får de altså lige på de lykkes med, at retake kommer til at køre. Ligesom de skal. De er altså lidt på bekostning af,
det her uppercut, de altså står og snorks over. Der er ikke nogen, der står og holder boostspottet. Og det bliver man simpelthen bare nødt til at få gjort. To runder til god. Første halvleg. 8 styks, vi altså har for 5 møller lige nu. Mens vi altså har uppercut. Så også at forsikre sig 5 runder. Den ser vi altså. Nu står de altså lidt længere frem ude i midten. Men er der altså lige for at smitte noget utility i nakken. Fordi han altså gerne vil have, at hans holdkammerat kommer over mod A-side. Og langt tilbage igen. Så er det informationen lidt tidligere i midten. Sådan som vi har set fra dem tidligere. Jeg synes, de står meget langt tilbage igen, 5 møller. Og lige prøv lige at se, hvordan angrebet kommer til at spille sig. Ej, I venter. Han skal ind og lave et soloslag lige nu. Molotoffen, der kommer dybt. Ej, den ligger altså direkte i hans egen molo, eller ind i hans egen smoke, desværre. Men alligevel, så får han altså et kill på det. Det er fuldstændig vanvittigt, han får det her kill. Finder lige på din med gennem smoken. Det er altså bomben, der bliver nedlagt herinde. Vinter opsøger helt og får det altså også. Kaster sin egen utility direkte ind i sin egen smoke. Han får ikke noget ud af det. Nu skal vi altså have en 4-3 session, hvor vi skal se, om de kan få retaket. Og de har det altså med at godt kan spille over i darkspot. Det har de altså gjort så mange gange, det her uppercut. Og en ude på banan. Så må de altså bare lige se, om de er klar på, at der står dobbelt setup ind i darkspottet. Der er altså stadig ikke to spillere, der har noget utility. Og den her Molotov, der er altså også for alvor kan komme i spil. Den kommer altså over til darkspot. De står og bliver grillet herinde. Det er dejligt at se. De altså bliver tvunget væk, men der står så en helt dybt derinde. Han bliver brændt fuldstændig i molotoffen, så den sidste ude på bananen. Står og gemmer sig i smoken. Og se lige, hvem der bare står og holder den. Det er netop ABT, vi har. Og dejlig kill, der kommer til sidst. Retake, der kommer til at lykkes igen for 5 møller. Dejligt at se, der virkelig bliver kommunikeret fra dem. Og den her utility, der altså bliver snakket om den. Ja, så det der er nogle gange forskel. Mange gange, så ser man altså ikke, der er så meget utility tilbage. Når de lige pludselig har alle de her molotovs at arbejde med, så kan det altså bare være et retake, der kan blive så nemt. Det er lige præcis der for 5 møller. De altså trækker tiden ud og får brugt deres utility. Det er altså så flot et retake, de får kørt. Sidste runde, første halvleg. Lad os da bare se, hvad de har tænkt sig. Ej, uppercut, det her det er nærmest for nemt. I smider en spiller væk på den her måde. Og så nærmest op. Og bare hilser på bananen, hvor der er altså en, der står og spotter dybt for en gang skyld. Dejlig glaspik, der altså også kommer. Kan jeg altså se, hvordan de altså virkelig får kommunikeret nu, det her 5-møller-mandskab. De to åbninger, de har fået. Jeg tror ikke helt, hvorfor han skal så langt tilbage for at kaste flassen. Den lå ikke godt nok sidst. Det her, det er altså. Nu skal vi op og cut. Så alligevel, så får de altså dobbelt kill over på A-side. Nej, ja. En op i gangen, der ryger ned. En på halvtaget. Bum, der altså kan blive plantet med det samme. Endnu en gang har vi altså en 3-3-situation. Det starter så godt for 5 møller, og lige pludselig så er der to, der står snorks over og mister livet. Og det er altså over på halvtaget, så de netop kan få plantet bomben. Ja, selvfølgelig sidste runde, første halvleg. De har altså alt for hurtigt en information. Vinter, han får taget det første kill. Kan altså godt se 5 møller igen. Trækker tempo ud af kampen. For håb på, at de kan finde et kill ind på sitet. Måske en eller anden på han har taget ind på sitet, men de ved også, der står nede i pletten. 5 møller, der er fuldstændig på pletten. Og det får de altså også kørt helt fremragende. Første halvleg 10-5 til 5 møller. Det er altså en ganske fornuftig set til side, de har haft. Selvom der lige er selvfølgelig en lille smule rettet sig. Lidt hister her. Så 10 runder er så imponerende for dem. Se om de er klar i pistolrunden. Det er naturligvis modsat at sidde. 5 møller er altså over på den anden side lige nu. Der er stoppe gangene. Lige før der næsten kommer teamkill, men det er altså 5 møller. Slet ikke helt har styr på det. Det står så lige på, at de bliver skudt i ryggen.
en spiller, der får lov til at komme ned fra bøjlerne af. Bumpen altså ligger langt op i gangene. Det er altså Kim Møller. Nej, modsatte side. Det er altså kun Fjong, vi har tilbage. Har kontakten. Han er altså lige pludselig dejligt kæld. Vi står så over for en 1-1-situation, og han står så allerede tæt i halvtaget. Og lige se her, hvordan han går ud og ikke vinder duellen bagefter. Og Femmøller, der slet slet ikke får det ud af situationen, som de altså har håbet. Han er så lige en af fake-planten. Håber på, at han så kan gå ud og overraske med klokken bagefter. Det får han da ikke lov til. Håber godt, der er så stadig ikke får en ny chance for at kæmpe sig tilbage. Og tak for det, Mr. Freddy. Ja, det er altså antennefladsen, der bare kommer en lille smule hurtigere end den, som man altså kender den. Men den så altså ud til, at den ikke lå helt godt nok sidst, fordi der stod der altså to spillere lige ude på den anden side. Åh, de her granater! Au, au, au! Farvel og tak til dem nede i midten. Og så får de altså også lige pludselig måske høste en masse penge. Det er det her, jeg simpelthen ikke forstår nogen gange. Hvorfor de ikke bare tager tempoet lidt ud af kampen? De går altså direkte ud og smider en masse penge væk. Fordi de kan altså lige så godt bare holde sig tilbage og vente på, at det her CT-mandskab får kastet en masse utility, som de selvfølgelig heller ikke har den helt store af. Men de skal altså også passe på, at de ikke mister liv til de her SMG'er, som bare er ude at farme en masse dollars. 5 møller, som jeg nogle gange kalder det, det her fuldstændig ligegyldige runder. 3 spillere bliver nappet bagefter med en panin. Det er altså lige på en masse penge, han hiver i banken. Og det er der slet ikke nogen grund til, at den her ligegyldige runde, den altså kommer i spil. 5 møller, det skal I altså gøre bedre. Det kan godt være, at det kun er en glokrunde, men vi har altså set det før. En glokrunde kan altså gå hen og overraske dem på modsatte side, hvis I altså bare måske får spillet tiden godt nok. Jeg er selvfølgelig med på, at det var den der antenneflaske, den kommer altså helt langt nok. Det er derfor ikke lige helt kunne forstå mig for, at den lå som den gjorde. Bakken ned på granaten, hold da op. Han har altså lige pludselig Molotov. 3 smokes, 4 smokes, der nu bliver kastet hårdere. Det ryger sig ud med utility over i banken på det her uppercut. Der er altså stod 3 spillere hårdere til at starte med. 2 spillere, der nede på halv HP lige nu. Og 5 møller, der altså har fået lavet en masse skade, men de har altså også ligeledes brugt en lille smule utility på dem. Og så lige pludselig og spiller netop banan på langdistancen. Så kan de altså få en ekstra mand over mod det her A-sart. Det kan altså være 5 møller. Det kan godt være, at de har fået lavet en masse skade, men de kommer så til at møde en masse spillere lige nu. Og venter, den her Molotov, den skal altså også kastes bedre. Og nu er så Kiel kastet godt nok. Og de har altså ikke kontrollen på bananen. Til gengæld får de lov til at komme langt op i midten. Men der står så lige nu en masse spillere for uppercut. En i dybt i buen, en i lip lige nu. Ej, de her 5 møller, der godt nok får lov til at komme langt frem med 30 sekunder tilbage. Og de skal altså til at se, om de kan finde åbningen. Tog der altså kommer frem af. Og så gratis kill. Oscar, der lige pludselig vælger at grave sig dybt ned i godt af posen. Det koster altså dyrt. Vigo er ind i mellemtiden. Det er altså for sent. Angrebet er sat i gang. Der står en nede i pitten. Og en er ikke for sejtet. Og de ved nok højst sandsynligt, der står en mere. Men prøv lige se her. Han kan altså ødelægge planen fuldstændig. JKR, der står og gemmer sig ind på sejtet. Det er ganske fornuftigt. 2 hurtigt ryger ned. Der er simpelthen ikke mere tid til det nærmest. Vinder, der skal tons ind. Han skal finde den sidste spiller. 5 sekunder tilbage. Og JKR, han har altså danseskoene. Og så lige til sidst, så er det altså Vinter, der får nappet runden. Puha. Det var godt nok helt nede på det sidste. Det må simpelthen ikke ske det her. Oppe godt, der så skulle have langt med ud af positionen. De må simpelthen ikke stå så langt tilbage. De altså står 4 spillere på A-side. Så må det så give spillet væk på den her måde. Oscar. Han så bliver straffet i buen. Vælger han så lige pludselig at tage en granat frem. Viggo, der selvfølgelig kommer til undsætning. Og efter han har fået det første kill, så er der ikke nogen grund til at udfordre igen bagefter. Der skal han altså håbe på, at de kan hjælpe inden for sitet eller nede for pitten. Jeg har oppe godt, der slet ikke får spillet det her forsvar godt nok. Selvom de altså får lukket ned for bananen. Og står 4 spillere over på A-tight, som man altså gerne vil have det. Så det er altså lige pludselig en kæmpe fejl, de kommer til at få lavet. Og især spilleren, vi havde i buen, der altså valgte at trække en flash frem lige i det sekund. Det er selvfølgelig en timing, der vil noget. Om ikke andet, så må han aldrig nogensinde trække en flash i hans position. Vi har altså også til gengæld en masse SMG over. Det her 5 møller mandskab. Det kommer altså til at gå stærkt for dem. De ved godt, at det var en dyr runde.
sidste. Nu kommer det altså til at gå stærkt. Tre spillere. Der er altså tonser rundt langt lige nu med SMG'erne. Finder ikke åbning. Kommer altså en popplads. Godt nok dejlige fight, der lige pludselig kommer om. Tonser sig igennem smoken. Finder altså dejlig dobbeltkill. Bomben bliver nedlagt. Så står vi altså tilbage til de to. Der er en stor popplads i første omgang. De får de altså heller ikke det helt store ud af. Fem møller. Det går altså lige hen. Det er lidt for meget til den gode side. Der er altså netop kun en, vi har tilbage lige nu. Ja, vi har en der skud, der går direkte hen i AWP'en bagefter. En lille smule spøjs til måske ikke vælge ham at få taget af grunden, og så måske endda køre tilbage til midten. Så han altså får noget ekstra tid at arbejde med. Fem eller så altså tilbage. Tror ikke helt at have pengene. Og det er altså her, hvor jeg håber, de spiller den her ligegyldige runde. Fordi så er det altså bestemt op og kort, de altså kan melde sig tilbage i kampen. Se nogen, der har købt lidt mere end andre. Lidt deagles, lidt hister her. Der har vi altså også stadig et par glocks i spil. Men de her glocks skal vi altså helt aldrig nogensinde helt afskrive. Det er for hurtigt op, men der bliver altså twittet her. Kan man altså se, hvad netop forskellen er. Hvis de bare lige får spillet det her sammen, som de måske også kunne have gjort tidligere, kunne de altså også måske lige pludselig have gjort en lille smule skade på økonomien. De får altså lige pludselig pladsen at arbejde med. De får altså også lige pludselig et våben at arbejde med. Det kan godt være, at de ikke har nogen armor. De tvinger måske noget utility ud af det her uppercut. Som selvfølgelig kommer til at koste dem en masse penge til næste. Jeg vil altså se, når de lige pludselig får tiden at arbejde med, så kan de altså snilt komme ud og få lavet noget skade. Det er altså bare det, de skal blive ved med. Jeg venter, der er altså lige pludselig får smidt en M4 i nakken også. Han kommer faktisk og har den her armor også. Og det kan altså have stor betydning for det her angreb, der kommer til at ske over på B-side lige nu. To på hver sit side. Og på kort, der kommer til at stå langt tilbage lige nu. Øj, et skud, der bliver sendt afsted. Oscar fuldstændig fjernet, men vi har altså en, der står op bærs på sidet. Han står så lige nu. Han er blevet spottet. Han skal altså køre sig over. Han har ikke fået lov til at stå og skyde med en efter en. To hurtigt. Og står så stadig bare danser. Fem møller. Det skal altså gå hurtigere det her. Det koster altså en dyrbar sekunder. Og det ender altså kun med, at vi har en tilbage 20 sekunder. Altså helt over bag. Vi er faktisk i molotoffen lige nu, men der kommer altså en dejlig digelskuld. Vi har altså tilbage i en 1-1-situation. 15 sekunder. Skal han få gjort det? Det bliver godt nok spændende at se. Han har fået plantet bomben, og så kommer han altså også lige pludselig helt tæt på. Nu vil vi se, om han er klar med sin digel. Han kører sig lige... Ej ja, det er køligt spillet det her. Han kører sig dybt mod CT-sporen. Jeg tror ikke helt, han er klar over. Han har så også lige pludselig fingrene i en AK. Smoken, der kommer til bomben, så er han altså inde at stikke på den. Oh, han stikker ikke på den første gang. Og så får han altså heller ikke nappet runden. Puh, her. Ja, så nogle gange, at man kommer til at lave den her step herude. Det er altså lige pludselig en dejlig pistol, der altså også kommer i spil bagefter. Hopper godt, der går nok. For stempler sig tilbage i kampen lige nu. Fem møller, der går nok, der får købt op. Dejlig bombplant. Og ellers en dejlig runde, de får kørt. Og bestemt ikke den her ligegyldige runde, som jeg kalder det. Det var dejligt at se, at de får lavet en masse skade, fordi politi en bankbog op og kort, de altså står med. Det kan godt være, de kommer tættere og tættere på, men bankbogen, den er altså ikke imponerende at se på. Altså fordi de mister for mange spillere i de her pistolrunder. Stille og roligt default, vi altså har det her 5-møller-mandskab, der er ude og få taget en masse kontrol. Ligeledes har vi to op i gangene. Der kommer altså dobbelt peak på 5 eller også ligeledes i gangene. Så har vi altså Fjong, der faktisk kilder sig med den. Ej, fuldstændig flasse, men alligevel finder han kilt på det. Nogle gange det her klassisk, der bliver skudt med det samme. Det er altså netop en enkelt, der bliver lagt i graven på det. Møller, der altså har besluttet sig for, at de vil over på det her B-site. De får lov til at komme hele vejen ind i badekarret, så håber jeg ikke, at de smider ballonsmoksen af. Og vælger altså bare at komme afsted første gang. De kunne altså have overrasket dem noget før. Men de kommer altså til at stå rodet rundt i molotoffen hovedet. Og alligevel får de lov til at komme langt ind på site. Og så går også ind op bag Thor-boksen. Han får de altså ikke helt fundet godt nok. Han får en der dobbeltkill på det. Det må aldrig nogensinde ske, det her 5 Møller. Så er clear sightet noget hurtigere, men vi står altså tilbage med en 2-2-situation. Bomben bliver plantet. Viggo altså allerede står op. Jeg håber, han kan finde noget igennem smoken. Nej, nej, nej. Togter altså bliver stjernet. Fjernet. Så er det altså kun en, vi har tilbage.
Og han skal se, om han kan forsøge. Han ved, at han skal gøre det. Så han skal tvinge den her til en 1-1-situation, men han bliver til gengæld spottet. Så er det altså nu, det ikke er en sjov situation. Han kommer til at stå for Molotov'en, der kommer i spil. Han kommer til gengæld over for en ny position. Han har ikke noget kill på det. Men det er altså op og kort med endnu en runde. Det kommer altså op på deres 10. nu. Fem møller, der slet ikke kan finde melodien på T-siden. Derfor kan man altså godt forstå, at de måske lige skal en tur ned i taktikbogen. Fordi det her, det er altså uppercut, der måske lige får runde efter runde, selvom de mister en masse spillere. Så er det altså dem, der kan få købt hele tiden. Og ligeledes, eftersom de har tabt så mange runder i streg fem møller, så kan de naturligvis også få købt op. Men de skal altså til at se, om de kan finde nogle runder. Og muligheder. Jeg håber godt, der endnu en gang kommer ned og får taget bananen. Eller der er slet ikke et par, for det står snorks over. Det står og venter på motorkorten, der kan. Jeg så kigger nærmest ned i jorden, i stedet for at kigge på modstanderen, der så kommer flyvende i hovedet på dem. Nu kan de få lavet en masse skade tilbage på uppercut, men de har så stadig ikke fem spillere i live. En ny smuk, der kommer ned i bunden af bananen. 15 sekunder, de kan stå og kunne lure nede bagved. Møller, der er altså lige nu, bliver straffet. Hvad er planen så for dem bagefter? Så lige lave noget. Play op omkring midten, så kommer Molotov'en. Og i den her Molotov, den er altså lagt i rette tid, til de altså lige kan få et lille pusterum. Fordi HP'en, den er altså begyndt at rasle af de her spillere over for uppercut. Ja, lige lader de altså stadig ikke en ekstra mand i live. Tre spillere low. Der er bagud med en enkelt, der så skal i gang med et angreb. Igen står de altså og spotter dybt på bananen. Og derfor kan de altså have en ekstra mand over på det her A-starter 5-møller. Ja, så dem, der skal finde åbning, de får så lov til at komme langt frem. Fordi uppercut, de altså heller ikke har tænkt sig rigtig at stå og søge efter noget information heller. De er simpelthen nødt til at gøre det her sammen. Jeg har spillet den solo. Dyrt det her angreb, der altså bliver sat i gang, men de får slet ikke koordineret det godt nok. Prøv lige se, hvordan de altså bare ryger ned som fluer bagefter. 11-11, vi lige pludselig har i det her BO1-opgør. Uppercut, der har kæmpet sig tilbage. 5-møller, der slet ikke kan få gang i deres spil længere. Og så skal de altså en tur på tegnebrættet. Det her, det går ikke længere. Hej, her 5-møller, der altså har rig mulighed. I hvert fald at komme langt ind på det her B-site. I stedet for at kaste ballonsmoke, så kan de altså køre hurtigt smoke, og så simpelthen overraske dem ind på sitet. De uppercut, de er altså langt hen ad vejen spiller. Noget defensiv også, men 5-møller, de tager ikke rigtig til den, og det er altså bare uppercut lige nu, der vinder duellerne. Og det bliver altså helt tæt. Og i mellemtiden, så kan jeg selvfølgelig lige gå ind og se, hvordan stillingen ser ud. Og de her to mandskaber, kan jeg altså se, der kommer ikke et fuld køb på det her 5-møller mandskab. Altså, vælger at tage højst sandsynligt en Deagle. Forsrunde i brug. Så kan vi altså se, hvordan det her 5-møller mandskab, de altså ligger i ligaen. Femmøller, der altså pt. Ligger på en 10. plads. Mens vi altså har uppercut, der ligger helt og ruder nede i bunden. Ingen tvivl om, at de er altså godt nok kommet for at få fundet nogle vigtige point. En lille smule skam, at de ikke måske lige får købt bare lige en lille smule smokes og flashes med det her 5-møller mandskab. Når de altså får så meget plads, så en enkelt smoke eller en enkelt flash, den kan altså lige pludselig gøre så meget forskel for dem. Og den her granat sidder altså også lige ægget på ham herop. Flasken er kommet over så langt. De står altså også lige på gear line op. Det her, det er altså kønt at se på, og så kommer det altså den her lidt ligegyldige runde. Det er altså nogle gange så ærgerligt at se. De håber selvfølgelig bare på, at I kan finde åbningskilde. Og så skal I altså spille den her situation langt bedre. I har altså smidt nogle penge i runden også. Det er der ikke noget, at I ikke får et eneste kill heller. Så er det altså nu. Femmøller, de altså skal se, om de kan komme i gang. Hvis de overhovedet får lov til det, fordi uppercut, de har så også vist sig at være ekstremt dygtige. Det kan godt være, de spiller defensivt langt hen ad vejen, men de får altså vundt duellerne af femmøller. Der har så altså slet ikke fået gang i deres spil længere. Så god en første side til at lige pludselig stå så forfærdeligt bagefter. Vi ser, om de kommer til at spille den her banan noget bedre vinter. Vi
se, hvor meget utility, der bliver kastet. Det er fuldstændig vanvittigt at se på, så meget utility, der bliver kastet. Står altså om. Nu gemmer sig i smoken. Ja, altså Tok, det kommer til at gå ud om, og der kommer boostet. Flassen der til gengæld kommer til at ødelægge det hele for dem hernede bagved. Plan for det her femmøllermandskab. Kommer der altså en ny smukker over på bananen. Der kan de altså stå og kunne lude derovre i de næste 15 sekunder. Her. Det er femmøller, der slet ikke får lov til at komme i gang lige nu. Vi har til gengæld AVP'en, der står langt frem. Det er altså heller ikke værd, at vi ser en AVP på den her måde. En, der står og holder halvdelen fast, og slet ikke kommer kort nok. Misser sit skud bagefter, får han en ny chance. Det får han altså ikke lov til, men der bliver altså traded. Der kommer så altså ligeledes en rigtig god molotov, der altså bremser. De ikke kan få lov til at komme den vej. 35 sekunder tilbage. Bomben ligger helt nede ved scooteren. Og der er langt vej fra top midten og hele vejen tilbage. Ja, så altså nærmest der helt at nulstille runden. Der er ikke nogen smokes at se fra de resterende spillere fra femmøller. De skal altså ind på det her B-side, hvor vi altså lige nu kun har en enkelt. Vi har dog en dybt i CT-spawn. Nu er situationen, han sad godt nok i den her overfangel. Vi håber om, han kan også finde noget, men vi står altså tilbage med en 2-2-situation. Eller der er så måske alligevel kan på fat. Det er så bare lige for at spille den her runde. De går altså ud og laver dobbelt peak. Skal altså netop også taget situationen lige før det er ved at være giftigt. Det er altså AK'en, der er. Det er bedre end M4'en. Vigtig runde. Femmøller får taget. Sådan ikke altid ser lige kønt ud. Det er mere kost dyrt for dem, så får de altså lavet et dejligt dobbelt peak til sidst. Og det er altså netop det, man nogle gange bliver nødt til at få gjort, og håber, om man kan fange det her CT-mandskab, der er gang med at få kørt et retake. At de altså lige pludselig måske kan stå og rode rundt i lommerne, og kigge på en masse utility. Det var altså ganske fornuftigt. Det er altså dyrt for dem, når de mister så mange spillere. Det er nok ikke hver dag, vi ser, at smoksen bliver kastet på den her måde. Det er molotoffen altså også bliver kastet på en helt anderledes måde, end vi er som måske normalt kender det. Men femmøllerne er altså stadig ikke på jagt. Smoksen kommer til lang. Så vil de altså nok højst sandsynligt gerne op i første omgang og få taget halvtaget. Og lige præcis, hvad der sker. Ja, vi har altså lige pludselig to spillere, der står over på lang lige nu. Den her net, det er lige før. Den sad ganske fornuftigt, men smoken ligger altså og blokerer det hele. Der er så et lille gap ind under en god molotov, der igen bliver kastet. Han bliver altså også tagget. Ej, han bliver endda tagget ekstremt hårdt, og så vælger de altså at smide smoken ned i. Det koster lige pludselig kill os. Åh, femmøller. De er så gammel angreb, man bliver nødt til at bruge en smoke på det. Og det er nok højst sandsynligt smoke, I gerne vil bruge senere hen i runden. Næste op, femmøller altså lige pludselig deres første runde. Og de bliver altså gerne ned mod B-side i stedet. Og der har vi altså kun en enkelt smoke tilbage. 15 sekunder bliver altså lige pludselig straffet igen på dem herovre på bananen. Fordi smoken kommer i spil fra dem på CT-siden, men de vælger altså måske at køre igennem den. Flassen kommer i spil. Vinter. De vælger altså at komme til sted. Så står han og vinker op på startet. Det er altså to hurtige kills, der kommer. Vinter! Det her, det er simpelthen vanvittigt. Kills han får taget for sit mandskab. Ja, dejligt at se. Og det er altså godt nok også det her femmøller, de har behov for. Det er soloplay oppe kort, der altså simpelthen bare trækker sig i land med det samme. De ved godt, de ikke har sparegrisen, så tre våben, der skal spares. Men det her er dobbelt kill for Vinter. Dejligt teamwork, de får lavet god flash, der kommer ind over etterboksen. Og sådan får man lige overtaget sejtet. Og det er altså det, jeg har sagt fra netop femmøller tidligere. I stedet for at lægge de her ballonsmoke, så har der altså mulighed for, at de kan komme helt dybt ind i badekarret. Og når de altså lige pludselig får spillet det så godt, så er det altså lige pludselig så nemt for dem også. Og så især det her dobbelt kill, der kommer for Vinter. Puha. Så op og kort, der går nok fik en på snotten. Kan vi altså lige se det her dejlige replay en gang til. Vinder der altså for at flash, men kan se, han vender sig. Og så kommer der altså lige pludselig det her fantastisk dobbeltkill bagefter. Dejligt at se fra dem. Mens vi altså har op og godt der nok lige for at snakke tingene igennem. Fordi det her, det er altså en giftig runde. Skal de få købt op omkring de her to våben. Så har de selvfølgelig en ekstra køberunde mere bagefter. Men det begynder altså mere og mere at spidse til i det her opgør. 13-12. Begge mandskaber. Er ikke fordi de har en flyvende bankbog, men det er altså femmøller, der har lidt mere left over os i banken.
skal jeg selvfølgelig huske at nævne. Lige her i pausen, der har vi altså i næste opgør, der viser jeg altså Brøndby e-sport. Og det er altså over på Brøndby e-sports Twitch-kanal. Det er altså ikke på den her stream, mens vi altså selvfølgelig vender tilbage klokken 21, hvor vi altså har fem møller i ilden en gang til. Og det håber jeg så naturligvis, I kommer med ind og kigger med os. En vigtig køberunde faktisk for begge to, men op og godt. Ja, så dem, der lige pludselig kom til at stå langt bagefter. Jeg siger altså ikke for at spille den her runde godt nok. Man ser en masse molotov, der bliver kastet. Vinter, han har altså kastet sin. Molotoven spreder sig. Man får lov til at stå og gemme sig i indhakket. Det er godt nok en lille pixel, han får lov til at stå og gemme sig på. Og det er altså allerede nu en masse utility, der er blevet kastet over på bananen også. Men jeg altså måske reagerer på det her. Kom hurtigt mod A-side. Jeg altså har set og hørt, at der er blevet kastet en masse utility. Og prøv lige at se her igen. Molotov, der kommer ned til halvtaget. Temmel op. I går lige på tiden står herude, og så kommer smoken i spil, og den ødelægger altså bare jeres egen angreb fuldstændig. Det kommer lige på tiden i ryggen på jer også. Fem møller, det her, det går fuldstændig galt for jer. I står så langt fremme, når I vælger at kaste den her smoke direkte ned i molotoven, så ødelægger det altså det hele fuldstændig for jer. Men Vinter, han er slet ikke færdig nu, finder lige på sit tredje kill i runden. Vi står tilbage med en 2-2-situation, der kommer en bag fra gangene. Han kan altså ødelægge det hele. Oscar, der finder ind i mellemtiden, det er altså Vinter, der skal ud og lave acet. Ned 9 HP, 40 sekunder tilbage, bomben ligger ved halvtaget, og der står sådan en CT-spiller og ruer om på den lige nu. Puha, en runde, 5 møller, de bliver straffet på deres egen smoke. Det er altså ikke sjovt at smide en smoke ind i molotoffen, og så simpelthen skal igennem en smoke, hvor der står 2 CT'er på den anden side. Men Vinter er ikke færdig nu, finder sit fjerde kill, skal han finde den sidste? Det er fuldstændig vanvittigt, hvis Vinter han får gjort det her. Han ligger med 26 kills lige nu, vi har så en 1-on-1-situation. Og lad os da bare se, hvad de har tænkt sig. Vinter, der er altså for at time det her så fuldstændig vanvittigt. Han når lige præcis ud af boiler, man kommer altså måske ned i ryggen på Vinter. Han får godt det her, laver acet. Det er så vanvittigt spillet af ham. Så sindssygt, at de alligevel får den her runde med. Det må aldrig nogensinde ske op og kort. Der altså bliver straffet nærmest solo af Vinter. Der er altså lige pludselig får lavet acet. Der ligger med 27 kills lige nu. Det er fuldstændig vanvittigt. Så man altså bare har leveret varen. Den her unge knight, vi altså har for 5 møller. Jeg ved ikke helt hvorfor, den ikke lige har alle statsene med. Han ligger altså med 27 kills, ikke 25, men hold da op, Vinter. Han har altså virkelig godt nok været skarp langt hen ad vejen i det her opgør. Og vi selvfølgelig også Tok, der ligger lidt længere nede bagved. Hold da op, Vinter. Han skal altså have et klap på skulderen. Og han altså spiller ganske fornuftigt for det her 5-mandskab, og har altså lige reddet så vigtig en runde for dem. Vi fik ikke lov til at se hele acet, men han fik altså lov til at se slutningen af det. Og det var godt nok dejligt at se. Ja, han altså fuldstændig fik udspillet de sidste to for uppercut, og de står lige pludselig til at ikke at få nogen point af det her opgør. De bliver nødt til at tage en spar i brug, så har det altså 5 møller, der kommer højst sandsynligt op på den 15. Hvis de selvfølgelig ikke lige står og snorks over. Gengæld er det altså ikke godt at se en molotov, der bliver kastet i hovedet på dem selv. Nede bagved, så jeg har altså det her utility, der altså lige skal på tegnebrættet også. En vigtig runde 5 møller, de kommer til at stå overfor. De har altså heller ikke nogen stor bankbog, så skulle de lige pludselig gå hen og snuble over målstregen, så er det altså lige pludselig uppercut, der kan kæmpe sig tilbage. Det må simpelthen ikke ske det her for 5 møller. Ja, virkelig nu, de skal stramme sig an. Kommer den dybe smukke over til buen en gang til. Så 4 spillere, der sidder på uppercut på det her A-side. Men de sidder altså igen, kan også komme med på stolen. Det første lille minut er gået. Bomben ligger altså stadig ikke nede på scooteren. Og lige når altså Vinter skal lave en lille smule fake, og nok højst sandsynligt tage bomben med til sine holdkammerater. Prøv at se, hvor langt de får lov til at komme frem og søge. Så kommer granaterne bagefter. Det er altså nu, de skal ind og se, om de kan vinde duellerne. Det er her, de helst ikke må gå i stå for meget, for de står de altså klumper oven i hovedet på hinanden. Jeg får ikke rigtig lov til at se det, men det er altså virkelig, når lige pludselig finder et dobbelt kill med Hans Diegel. Så bliver de altså også nedlagt bagefter. En, der kommer i ryggen på dem, han kan altså ødelægge det hele fuldstændig. Åh, 30 sekunder tilbage. Vinter, der hopper op i gangene. Han er altså blevet hørt. Og han må ikke hoppe ud med bomben i hænderne. Vinter, gå dem frem nu. Ja, han får selvfølgelig også bedre. De ser ikke lige kønt ud, men de får så taget runden. Og 5 møller. Nu har 3 runder til at få lukket det her opgør. En gang for alle.
kan se, om de er så kan få det gjort. Jeg tvivler om, at MVP'en i det her opgør, om det er så vinter lige nu. Det er godt, der altså har tabt pusten. De har fået et kæmpe nyrehug af femmøller drengene. Så også heroppe på sitet. En spiller tilbage i halvtaget. Femmøller. Spil den nu sammen i stedet for at køre solospil. Det har vi altså ikke gået ud af. Oh, det er lige ved at koste dyrt, men det er selvfølgelig vinter. Der er altså igen er skarp. En spiller, der står tilbage nede i bunden af banen. Det er altså godt nok duel, men han er lov på HP'en. En 2-1 session. Femmøller. Det her, det er 3 point. I simpelthen skal tilskrive jeres konto. Og på kort, der er altså stadig ikke for gang i deres spil, desværre. De kæmpede så godt langt hen ad vejen. Femmøller, der blev straffet lidt på deres egen småfejl. Men nu får de altså styr på det her til sidst, og prøv lige at se, hvem der måske kommer i ryggen en dag. Venter. Jeg har ikke fået lov til at få ham. Jeg har togt det i stedet for. 16-12 bliver det til. Femmøller med 3 vigtige point. Om ikke andet, så vil jeg sige, vi ses igen kl. 21, når jeg så viser mere CS på Femmøller.